Hej og velkommen til Spisekammeret Halsnæs. I dag besøger vi Nina, som driver gårdbutikken fra Strandsegård, som ligger mellem Frederiksværk og Frederikssund, lige efter Vossevang. Og Nina, du har rigtig meget at byde på i din butik, så hvor skal vi starte? Jeg synes, vi skal gå ind på i butikken. Kom der indenfor. I butikken der har jeg min hjemmelavede saft, som jeg laver af mine egne frugter og bær fra min mark nede bagved. Min saft står her, og det er noget, der skal fortyndes med vand, det meste af det. Jeg har også lidt most, æblemost og æbledruemost og pæremost. Så har jeg marmelader og chutney og sennep og ketchup og you name it. Jeg har rigtig mange ting. Jeg prøver at lave lidt specielle ting, og folk elsker det heldigvis herude. Jeg har også snaps og likør af mange forskellige ting efterhånden. Det startede med, at der kom en og sagde, hvorfor fanden laver der ikke snaps og likør? Så siger jeg, jeg kan jo blive ved. Men så første hold, jeg lavede lige op til jul for 2 år siden, det blev solgt rup og stup, og så var det jo pludselig sjovt. Så nu laver jeg mange forskellige slags. Butikken er fyldt op med lidt kunsthåndværk. Jeg har nogle forskellige kunsthåndværkere, som kommer med lidt strikvarer, puder, poser, små bolde til babyer, noget malerier, nogle dækservietter, engle, malerierne er folk også meget glade for, nogle dejlige farver. Så har jeg nogle strømpenisser, som også er meget populære. Honningen får jeg ned fra min nabo. Bierne står lige på den anden side af hegnet og flyver ind i mine bærbuske, når de blomstrer. Og det giver jo en skøn smag til honningen. Så har jeg jo også min hjemmelavede is. Det mest sorberer jeg sælger, fordi jeg selv har bærene. Men jeg laver også vaniljeis og vanilje med chokoladestykker og nougatis. Nogle gange jordbæris med fløde. Men den kan man købe i liter og i halv liter og i små bæger.